Nu skal I bare høre, nu får I en sang til sidst her, som I får lov til at synge med på. Når jeg siger til sidst, så er det bare for at advare jer om, at I skal klappe ordentligt, når vi er færdige med det her nummer, fordi så giver vi nogle ekstra nummer. Hej. Men det her, det er et sing-along song. Det er tilladt at synge med på omkvædet. Og det er en god dansk sang, som I alle sammen kender. Fordi det er en, som Tøger Olsen, han har skrevet for mange år siden. Og som den gode Paul Dissing gjorde frygtelig gæt. Kan I få en tone? En lille dreng har mange ønsker. Stolte